god dag til mig. Ja, det er sgu i orden. Ja. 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 Ny mand. Ja. Nej. Har I været her længe? Jeg tror, han var Det ligger næsten på bagsiden af hotellet. Ja, det er meget fint. Ja, godt. Ja, vi ses. Ja, godt. Hej. Ja, hej. Kunne ikke få en nøgle til Lars? Nej, jeg ved sgu ikke, det er den samme. Men jeg har lidt efter nogle glas. Ej, du kan huske det til Sagan. Nå, så hyggeligt. Ja, det kan vi. Nej, hvor var jeg heldig. Goddag. Hvordan har du? Jo, tak. Godt at høre. Det går. Ja. Men altså, når man sådan skal til fest. Sad vi skal på skjorte. Tak for sidst. Og i går. Det er min fødselsdag, det er i dag, den dag jeg kom frem og sagde, jeg kommer langvejs fra, sig nu pænt goddag til mig. Sådan en dag, som du selv i dag, det skulle man bare have mange flere af, jeg stemmer for, og ja, den er sikker, hvad med dig. Hvor skal det her hen? Er det ikke hjemme hos jer? Også en voksen. Det er hjemme hos mig. Nej, det gør jeg ikke. Den giver også nyt. Altså i dag, Så må han lave lune med. Det gør man. det er fra Helge. Det var her. Tak. Ja,
Du kommer til at gentage det. Nej, det kan jeg ikke. Det går ikke. Så vent, vi kan komme med. Skål. Skål. Ja, skål og hjertelig velkommen. Tak, tak. Og tusind tak for alle gaver. Selv tak. Og en speciel skål til Rie, fordi hun altid tager så godt af os. Nå ja. Som Søren siger, den eneste, der ikke må komme til skade, det er Rie, for så er vi to på røven, ikke Søren? Det har vi snakket om, ikke? Helt ærligt. Det kan vi altså ikke undvære. Helt ærligt. Anja, der blev du da lige det. Handler du helt til hverdag, Det er dejligt at have sådan en gammel nabo, det er, som man kan regne med. Willy? Willy? Nej, han kan hverken høre eller se. Willy? Willy? Tak for sidst. Det er min fordel. Og den er sgu lige glad. Vi skal godt sidde der. Så længe til at knæve nu. Det er helt fantastisk i år. Ja, det er fint. Ja, det er rigtig godt. Ja, det gik lidt bedre end ham. Det er meget bedre. Han står ikke tropper til vej der. Ja. Martin, skal man ikke være en hollænder, der har? Sådan. Så er der så kommet 24. Altså,
det kan gennemføre det om Jeg kan også godt tænke på nogle frisyrer, jeg synes, som bare større. Det er sådan lidt utroligt. Men det bliver klogere. Det første, det var togene. Det gik jo helt af helvede til jo, ikke? Ein ganz spise. Tak for maden. Tak for mad. Tag nogle briller. Jeg kan ud af den skole. Jeg lige sætter langs her, vi har nordløs. Vi skal den her ud til mulighed. Vi skal have med op der lidt. Vi kan mødes og snakke. Der kan gå måneder, der kan gå halvt år. Så længe er der ikke gået, men det er altid hyggeligt, når vi mødes. Og jeg har bidt mærke i, at Helge, du sagde til mig, så sagde jeg, Helge, du kan bare komme ned til mig. Nej, du kan komme op til mig. Nå, hvorfor det? Jo, for I var jo den årgang, der fik lov til at gå tidligt på pension. Vi sad jo lige og snakkede her ved bordet, at Helge og jeg blev 60 for ikke så længe siden. Og så skulle vi forestille os, at vi var gået på pension for 10 år siden. Det var voldsomt. Jeg ved ikke, hvor alt det bundet opsparing skulle have gjort af det. Men det herlige ved, at I er gået på pension dengang, så var det netop, du sagde til mig, ja, du kommer op til mig, jeg kommer ikke til at forstyrre dig, for det er dig, der skal tjene min løn. Er det rigtigt? Og I har gjort det så godt, og I er så dejlige her på egnen, og tusind tak for det. Helle og jeg vil bede selskabet op og rejse sig op og udspringe en udbar for Dora og Helge. Du håber, at alt går vel.
Helge og Dora, længe leve. Hurra! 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 Og det lange. Hurra! Tusind tak. Dejlige naboer. Gode naboer samler vi på. Ja, det kan vi ikke få nok af, vel? Det kan vi ikke få nok af, nej. Så kommer det lidt Det var god, ja. Ja. Sådan er det. Ja, hvad? Det er jo en sygeplejerske. Nå, ja, så er det rigtig nogle ben der. Ja, det kan du også. Jeg vil gerne tro, at man kan bestille den, man vil. Nej. Så hurtigt ord tilbage, det kan ikke være særlig interessant derude. Så er det sindssygt. Ja, tak. Og ikke nu har I drukket. Der kan jeg bare sætte klar og lade slægsen. Det var også det, jeg tænkte, at musene, de løber der også bare for det. Der var familien på den side der. Så er det så fast på den side der. Så er det så bare, så kan du næsten bare holde. Der sker ikke. Jeg har fået besked på det. Jeg har fået besked på det. Vi skal jo spørge sig, om vi vel findes. Nej, det er vi skal jo spørge os, om vi vel
Hvor stadigvæk man kan. Nogle af de der vindmøller dernede, der er ligesom to. Det må være nede. Så kan du selvfølgelig lige få et par gamle amerikanere boys her. Oh yes. Ja, det kan jeg sgu. Det er svært faktisk. Fra det ene til den anden. Nå. Ja, nu har Søren taget op og fået en græsslåmaskine. Det er jo fine kort, den der 35. Ja, og Søren var sagt, at du er 94, han sagde at styre til med. Og det har vi filmet der, det er jo, det kan bare ikke filme det. Det vil jeg godt måske have. Det er ikke Der er mange kræfter, der er i det. Nej. Har du fået Han siger alligevel at gøre. Den 6, er du ikke blevet kun med 66 kilo? Og så alligevel. Du har jo lavet et eller andet, hvor vi, der har jeg filmet lige ud, hvor vi har min søster i Norge, hvor vi går fra den ene side, og der er over den anden jo fra. Good morning. Hip hurra, det er min fødselsdag, det er i dag, den dag, jeg kom frem og sagde, jeg kommer langvejs fra, sig nu pænt goddag til mig.